Ja. Jordan, sejrsmål i Fredericia. Hvad var det for en oplevelse for dig? Ja, det var for min dansfar, Lars Auster. Jeg sagde, hvis jeg scorede et mål, jeg ville løbe til ham. Så ja, jeg var rigtig glad for et sejrsmål. Og så sidste uge, når vi spiller AB, jeg har mistet en kæmpe chance til at gå op 1-0. Så jeg var glad til at score sejrsmål. Hvordan trives du i NFC og her i Nykøbing, hvor du er flyttet til? Jeg er rigtig glad for det. Jeg elsker Nykøbing. It's my home away from home. Jeg er rigtig glad. Hvad er det bedste ved at spille for NFC, Jordan? Jeg vil sige, vi har mange søde mennesker. Og så gode kammerat. Det er rigtig god atmosfære og omklædningsrum. Og så tror jeg, vi er bedre end de andre hold, vi spiller. Vi har mere gas på sidste 20 minutter, når vi spiller. Så, fordi vi vinder kampen nu. Hvad synes du om Nicky Bertelsen? Hvad siger du? Hvad synes du om Nicky Bertelsen? Jeg elsker ham. Det er godt. Hvad kan du fortælle mig om Kasper Jensen? Hvad er han god til, og hvad er han ikke så god til? Jamen, vi har kun et kvarter. Ja, det er det jo. Jamen, for det første så er Kasper en super kammerat. Og Kasper er en god spiller i vores omklædningsrum. Kasper er god til at blive gasset, men også at gasse igen. Og man kan sige, det er jo meget af det, vores omklædningsrum, det bærer frugt af. At man er god til at give og god til at tage. Og så er Kasper jo en ung fyr, og vores sammen med en søde kæreste, og hans kæreste har nogle rigtig søde veninder. men ellers så... Og Kasper har nogle rigtig gode venner. Ja, det tror jeg. Det har han. Nu skal Kasper også få lov til at fortælle om Nickys kvaliteter. Hvad mener du for eksempel om, hvis han skulle gå hen og score, når han voldtager et hjørneflag? Jeg er vild med det. Ja, jeg synes, det er lækkert at se på. Det er øjengruff, når man ser sådan noget. Og ja, det er jo kun Nicky, der kan gøre sådan noget. Kan du styre Nicky i omklædningsrummet? Jamen, jeg har en hundescene med til ham hver gang, men han gider rigtig tæt på. Han er sådan en lille barn, der ikke rigtig gider tæt på. Men jeg arbejder med det, og har nogle godbider med til træning for at se, om det løs. Hvis du scorer på Hovedstyr på mandag, og Nicky har lært hammeren fra Sarskøbing til alle, hvad går sker der så ud mod publikum? Kan vi regne med at se op på tilskuerpladserne? Jeg tror, jeg har lidt at byde med igen fra min forrige julescene i hvert fald. Den var ikke så god, så jeg satser på at få lov til at score i nærmest fremtid for at vise, at det er også noget, jeg kan. Og hvad med Nicky? Der er ikke nogen tvivl om, Kasper skal lige lade os lidt op i min julescene der. Og det arbejder vi også på. Men altså, selvfølgelig har han ikke lavet så mange mål, men han er også en ung knægt. Men det arbejder vi på hver dag, men må det ikke, at der er et hjørnefag, der skal have en lille shake ass? Eller? Ja, jeg vil godt lide det. Jeg benytter mig af det hjørnefag. Det kan være, at der er sådan en her, der er en dreng ude på LC, som vi elsker den her. Det kan godt være, at... Og I to fremragende spillere, I kan regne med os mandag aften. Vi regner nemlig med jer. Tusind tak.